Velkommen. Velkommen til en yoga time, hvor vi arbejder med bevægelse og åndedræt. Vi laver både små flow, og så bliver vi også i nogle af stillingerne i længere tid. Du får ikke brug for noget særligt yogaudstyr i dag. Det kan altid være godt at have en klods inden for rækkevidde. Jeg har mine her i tilfælde af, at dagformen lige har brug for lidt mere støtte. Så måske jeg starter lige forfra. Velkommen til en yogatime, hvor vi skal have fokus på åndedræt og bevægelse. Vi kommer til at lave flow, og vi kommer også til at lave mere statiske stillinger, hvor vi lige holder vores position en stund. Du kan få brug for en klods eller to undervejs. Det er aldrig helt til at vide, hvad kroppen har brug for at støtte. Så det er altid meget godt at lige have klodserne inden for rækkevidde. Jeg sidder på en pude, så du kan også sidde på klodserne eller uden støtte, når vi nu starter siddende. Så bare nyd at blive ført igennem den næste times tid. Så sæt dig godt til rette i en hvilken som helst stilling, som du ved, du kan sidde relativt bekvemt i et stykke tid. Så du finder dig til rette, og når du så sidder til pas, så kan du lukke dine øjne. Og så mærk, hvordan det er at være her, siddende på din yogamåtte, i det rum, du befinder dig i lige nu. Øjnene lukkes. Du rækker ind. Lad verden omkring dig lige træde et skridt tilbage. Mærker, hvordan du har det lige nu. Både kroppen, følelser, tanker, alt hvad der nu måtte bevæge sig i kroppen. Mærker dit fundament, ben, fødder, bagdel. Og så registrer overkroppen, ryggen, der løfter sig op. Det naturlige svaj i lænden og brystet, der er lidt løftet. Skuldre sænket. Afslappet skuldre. Længde op igennem din rygsøjle. Og længde op igennem hovedet og issen. Som om blev du løftet op mod himmelrummet. Armene. Placer dem, hvor de kan
hvile. Måske hænderne i dit skød. Måske håndfladen ned eller op. Det kan være pege og tommelfinger mødes. Lad så ansigtet afslappes. Øjnene er lukket. Og så mærk vejrtrækningen. Vejrtrækningen, der skaber bevægelse i kroppen. Du trækker vejret igennem din næse. Højre og venstre næsebor. Afslappet kæbe. Blødt ansigt. Så du mærker den indre tilstand. Hvad har du brug for? Hvad er din intention for din yogapraksis i dag? Mærk efter. Hvad er det dit hjerte længes efter lige nu? Slip din intention, også selvom den ikke var helt klar, bare slip den. Og så flyt igen opmærksomheden til åndedrættet. Opmærksomheden søger hen omkring struben. Åbn munden lidt. Forestil dig, at du skal til at ånde på en rude eller på nogle briller. Begynd at trække vejret igennem munden med Ujjayi-åndedrættet eller Ocean Breath, hvor du ligesom lukker havets bølger ind i rummet. Fortsæt. Åndedrættet. Ocean breath. Eller du kan vælge at lukke munden, hvor du fortsætter med at lave den her lyd af havet eller vinden i træerne. Du trækker vejret igennem næsen. Dit valg. Fortsæt med åndedrættet, hvor du måske mærker, hvordan din vejrtrækning
forlænges. Langsom dyb indånding og lang udånding. Følger åndedrættet med din opmærksomhed helt til enden, hvor der ligesom bliver et, to, nogle øjeblikke stilhed, hvor du venter på den næste vejrtrækning. Så prøv også at lægge mærke til pauserne, hvor åndedrættet er stille. Sanser den stilhed, som der er mellem åndedragene, bag vejrtrækningen, hvor der er helt stille. Gør så din lyd mere sagte. Det er som om bølgerne lægger sig lidt, eller vinden aftager. Og så slip ujjayi. Slip åndedrættet. Og sid et øjeblik. Og mærk efterklangen. Så bered dig på, at du skal ned og ligge i barnets stilling, dit eget tempo. Så når du er klar, kan du åbne øjnene og tage det, du sidder på, væk, hvis du sidder på noget. Og så først lige komme op og stå på knæ og hænder, inden du kommer ned i barnets stilling. For det kan være, at du lige har brug for at strække dine ankler, måske strække benene skiftesvis. Og lige få lidt bevægelse ind i ankelledene. Det kan også være, at du lige skal cirkle lidt med dine fødder, inden du kommer ned og hviler. Så når du er klar, lægger du dig ned i barnets stilling. Så barnets stilling, der kan du både have hænderne under panden, så hvis det er en morgentime, du tager her, du laver den her klasse om morgenen, så kan det være, at din krop stadigvæk er lidt stiv. Og så kan det være, at du skal have mere støtte, hvis det er midt på dagen, så kan du måske krølle dig helt sammen med armene blødt foran dig eller ned langs din ben. Find dig til rette. Mærk nu, ligger du helt krøllet sammen. Bare lige et øjeblik i barnets stilling.
ryggen der runder, ankelledene strakte, du er lukket sammen i hofte og knæ, krøllet sammen. Lad så armene komme frem foran dig. Vi skal lave et sidestræk. Lad dine hænder og arme glide over til højre. Tænk tyngde i din venstre balle, så hoften og ballerne de rykker sig ikke nævneværdigt. Men du kan rykke hovedet lidt længere over mod højre også. Overkroppen. Din højre arm er afslappet, men tænk et stræk ud igennem din venstre arm. Du kan tænke sugekopper på fingerspidserne på venstre hånd, og så måske strække albueleddet lidt mere. Tænk vejrtrækningen over i din venstre side. Tag nogle dybere vejrtrækninger. Bare lige et par stykker til. Og så bliv blød. Lad armene komme ind til midten og hovedet med. Og så glid over til den anden side. Prøv at registrere, om der er forskel på højre og venstre side, når du nu skal mærke et stræk. Venstre arm er mere eller mindre passiv. Og så tænk et stræk ud gennem din højre arm, ud til dine fingerspidser. Ligesom før, fokus på åndedrættet, nu i højre side. Dybe åndedrag. Bare et par stykker til. Og så find ind i midten. Stræk armene frem. Stræk dem så meget du kan. Albuerne er løftet fra gulvet. Og igen kan du have den forestilling om, at dine fingerspidser suges ned i måtten. Tag en indånding. Ånd ud. Indånding. Svaj i ryggen. Kom op på hænder og knæ. På udånding skyd ryggen op. Og kom ned i barn. Hovedet synker ned, så indåndingen svajer op, kigger skråt frem, udåndingen runder og kommer ned i barnet. Gentag, svajer op, når du ånder ind, runder ryggen og kommer ned, når du ånder ud. Fortsæt. Svejer op på indåndingen. Og runder ned på udåndingen. Eget tempo. Hvis du kan mærke, at du helt er dig selv,
fortsætter med Ujjayi-åndedrættet. Så føl dig fri til at bruge det. Det vil gøre dine bevægelser langsommere og dæmpe dit tempo. Næste gang du er oppe på hænder og knæ, så bliv her. Når du har fået dig placeret her, så lav lidt større afstand mellem dine knæ, end du normalt vil have. Tag en indånding og ud. Indånd, skub højre hofte mod højre, løft højre arm op mod loftet, stræk dig op, kig op eller ud til siden, og på udåndingen sænk armen ned. Langsomt vejrtrækning. Indånding, venstre arm op mod loftet, skub venstre hofte med, og på udåndingen sænk ned. Igen, skiftevis, løfter du højre arm og venstre. Følg dit eget tempo. Skub hoften med dig, så drejningen starter helt nede fra bækkenet. Helt nede fra lændens hvirvler. Næste gang, at du har haft venstre arm oppe, så standser du og kommer ned og hviler et øjeblik mere i barnets stilling. Så når venstre arm har været op, når du har drejet kroppen mod venstre, så er det ned og hvile. Stræk armene frem foran dig igen. Albuerne løftet. Tag en let indånding. Ånd ud. Indånding, svaj op på hænder og knæ ligesom før. Nu ombøj tæerne og kom op i et hundestræk. Du kan bøje benen let bøjet eller strakte. Indånding ned på knæ og hænder igen. Svaj i ryggen. Og på udåndingen skyd ryggen op og kom ned i barnets stilling. Indånding, svaj. Udånding, kom op i hundestrækket. Indånding, ned, knæ, svaj i ryggen. Og udånding, barnets stilling. Svaj op, når du ånder ind. Og udånding, hundestræk. Indånding ned i katten igen. Og herefter barnestilling. Svaj op, når du ånder ind. Og udånding, hundestrækket, hvor du bliver.
I hundestrækket begynder du at skiftevis bøje det ene ben og strække det andet. Lige mærker bagsiden af dine ben. Skiftevis bøje og strække. Hovedet kan bare hænge. Og så standser du. Lige løft op på tæerne. Mærk din tålled. Og så sænk hælene ned efter. Om lidt så skal din højre fod op imellem dine hænder. Eventuelt kan du lige løfte din højre hånd, når du svinger benet frem. Eller række en hånd ned og lige hjælpe benet frem. Højre fod op imellem hænderne nu. Og når du så har fået placeret din højre fod her, så sænk venstre knæ ned. Tag støtte bag venstre knæ, hvis du har brug for det. Venstre hånd og arm støtter dig nu. Måske flytter du hånden lidt længere ud til venstre. Højre arm. Stræk højre arm frem. Forlæng dig frem efter. Løft højre arm op mod loftet. Kig efter armen. Og bagud i en cirkel. Du kigger efter din hånd, når du rækker frem og op. Cirkler bagud. Og ned igen. Strækker dig frem. Og bagud. Så sætter du begge hænder ned i måtten, strækker bagerste knæ og kommer tilbage i hundestrækket igen. Så nu er det venstre fod, der skal op imellem hænderne. Du ser, om du skal hjælpe foden på vej, eller om du kan svinge foden op. Sænk bagerste knæ ned. Nu er det din højre hånd og arm, der støtter dig. Venstre arm. Stræk venstre arm frem. Kroppen søger lidt frem. Op, kig efter den. Og bagud. Så vi laver sådan tre cirkler her. Fortsæt. Mærk dine skuldre. Hoftelår, hvad der nu sker. Når du har taget tre runder, så kan du komme tilbage i hundestrækket en gang til. Okay. Så er det igen højre ben og fod, der skal frem. Ligesom før. Sving højre fod frem. Lad dit venstre ben være strakt denne gang. Så du presser venstre hæl tilbage og strækker knæet så meget, som du nu kan lige nu. Det er venstre arm nu, der skal holde dig. Så måske lader du venstre arm komme lidt ud til siden eller dreje din hånd. Du synker lidt ned efter med din højre balle og venstre balle. Og så tager du din højre arm. Strækker den ud mod højre, løfter den op mod loftet, tvister mod højre og kigger måske op efter eller ud til siden. Alt efter hvad din nakke vil. Stræk dig op, åbn op i brystet. Træk hagen lidt ind mod halsen. Og så sænk armen ned. Kom tilbage i hundestrækket. Sving venstre ben frem. Bevar højre knæ strakt. Pres højre hæl
bagud. Så nu er det højre hånd, der støtter ned i gulvet. Ja, jeg får lige set mine klodser. Du kan også støtte på en klods. Venstre arm søger ud til venstre op. Twister, åbner op. Træk hagen lidt ind mod halsen. Kigger derhen, hvor din nakke kan lide at være, ud til siden eller op. Bare mærk den her stilling. Og så sænk armen ned. Bliv her. Så nu er det den bagerste fod, der skal frem. Så før højre fod til venstre. Og synk ned efter et øjeblik. Stå i foroverbøjningen. Lige slap af i nakken og i skuldre. Fingerspidserne støtter nede i måtten, eller måske støtter dine hænder på dine skinneben. Og så svaj i ryggen, løft brystet frem efter, så du står der, hvor din krop føler sig til rette eller tilpas. Og så tag højre fod langt tilbage. Højre hæl er løftet. Pres foden på venstre fod ned og forfoden på din højre fod. En lille spænding i din rod, og så løfter op. Op og balancerer her. Måske er dit højre knæ lidt bøjet nu. Det er okay. Så find lige balancen her. Og så flet fingrene om ved dit korsben eller om ved dine baller. Træk skulderbladene så meget sammen, som du kan. Stræk armene så meget, som det nu er muligt for dig. Svaj i ryggen, og du svajer, hænderne glider længere ned. Og så løfte armene lidt op eller meget. Lige mærk, hvad ved dine skuldre. Slip. Lad armene hænge ned. Bagerste fod. Drej den, så hele fodsålen kommer i underlaget. Tæerne drejer frem efter eller let ind efter. Du synker godt frem i forreste knæ. Og så lad armene svæve op. Så kroppen vender, kan man sige, ud til siden her. Forlæng dig frem efter med din venstre hånd. Forlæng dig frem. Læg din venstre albue på venstre lår, eller placer fingerspidserne ned i gulvet, og så løft højre arm op mod loftet. Stræk dig op efter. Træk hagen lidt ind mod halsen. Og så lad højre arm søge ind over hovedet og mærk det store sidestræk. Hvis det er for voldsomt på dine skuldre, så bevar højre arm op. Og så pres dine fødder ned og løfter op igen. Og så kig frem mod venstre. Tag hænderne ned. På hver side af din venstre fod, løft højre hæl. Og så tag højre fod frem. Og slip et øjeblik. Svaj i ryggen. Løft brystet frem efter igen, ligesom før. Åbn hjertet,
række det frem. Og så er det venstre fod, der skal tilbage. Så venstre fod tilbage. Bare bliv her. Venstre fod tilbage. Pres højre fod ned. Løft venstre hæl. Og så løft dig op efter. Så du står og balancerer her. Bagerste ben er relativt strakt. Sandsynligvis vil det have en lille bøjning. Flæt fingrene ligesom før om ved din bagdel. Træk din skulderblade sammen. Og lad armene glide ned efter. Løft armene op. Sænk armene ned. Slip dem. Drej venstre fod, så hele venstre fodsål er i underlaget. Højre knæ er både frem efter. Lad dine arme løftes op. Så nu er det kriger 2-stillingen, du balancerer i. Kigger mod højre. Har lige et øjeblik. Inden du skal ud i sidestrækket. Forlæng dig ud til siden. Enten læg højre albue ned mod dit ben, eller fingerspidserne ned. Stræk din venstre arm op mod loftet. Og hvis kroppen tillader det, så lad venstre arm komme ind over hovedet. Stræk dig. Og så løft dig op. Balancer her i krigerstillingen. Og sænk armene ned. Stræk begge knæ, drej tæerne frem. Måske laver du lidt større afstand mellem dine fødder nu. Og se, hvad er muligt for dig. Her der kan du også vælge at tage dine klodser og have foran dig. Hænderne er på ydersiden af lårene. Og så svarer du. Trækker skulderbladene lidt sammen. Læner dig frem. Hænderne glider ned ad ydersiden. Og bare lad hovedet synke ned efter. Måske støtter du med håndfladerne imellem dine ben. Det kan også være, at du bruger dine klodser her til at støtte dig på. Og så lad hovedet synke ned. Måske støtter du hovedet på en klods, eller hvad du nu synes er passende. Og så står her i pyramidestilling. Så du har en aktivitet i dine ben, du holder dig, du står ikke bare hænger, presser din yderrand ned i underlaget på dine fødder. Mærker dine ben. Og så løft hovedet lidt længere op, så ryggen bliver relativt lige. Støt på dine fingerspidser. Send lidt aktivitet ind i maven og pres dine fødder ned. Og så rulle roligt op. Og lad dine ben søge mod hinanden. Du kan hoppe eller gå dine fødder mod hinanden. Og så kom ind og stå med lidt afstand mellem fødderne. Mærk kroppen. Øjnene lukkes. Du mærker dine fødder. Benene.
blødhed i knæene med allerstrakte ben. Og du har energi i dine ben. Et naturligt svaj i lænden. Brystet der er løftet og bredt ud. Armene hænger ned. Ansigtet blødt. Isen vender op. Du står i bjergstillingen. Stå som et bjerg. Stå som et bjerg. Og så kan dine øjne åbnes. Nu roligt find ned og sid. Du kan vælge at sidde med lidt støtte bag din bagben, hvis du har lyst til det. Eller det er ikke sikkert, at du har brug for det. Så sidder du bare uden støtte. Vi skal lave en foroverbøjning. Det kan være anstrengende for mange at bøje frem efter med strakte ben. Så du behøver ikke have strakte ben. Hvis du ved, at din ryg, din lænd er lidt følsom, så bøj bare benene allerede her fra starten. Og så kan du bøje dig frem over dine bøjede ben. Og hvis du ikke har nogen problemer med ryggen, så kan du strække benene og måske bøje dem let undervejs. Brystet har en lethed og er løftet op. Hænderne hviler bare, måske på lårene eller ned i underlaget. Løft og brystet op, og så læn dig frem på dit hofteled. På et tidspunkt vil din ryg gerne runde, og så lader du den gøre det. Armene glider ud. Hvis du har bøjet knæ, kan du kramme dine knæ. Og ellers bare lad din arme glide så langt ud, som de nu vil. Igen kan det være, at du putter hænderne under din lægge. Og så luk dig sammen her. Hvis du er meget fleksibel på bagsiden af kroppen, så kan det være, at du flekser dine fodled. Det kan også være, at du bare lader dem slappe af. Mærk, om du skal slippe hovedet, så det hænger ned, eller om du får lyst til at holde det. Måske støtte det med en klods eller en pude. Så et bagsidestræk giver du dig selv lige nu. Og så løft hovedet op og langsomt rulle op igen. Og kom ned og lig på ryggen. Så du lander på ryggen. Tag en indånding, udånding, hovedet triller tungt mod højre. Indånding midten, udånding modsat. Lad hovedet trille
et par gange fra side til side. Når hovedet så har været over til venstre næste gang, så lad det komme tilbage til midten. Træk hagen en anelse ind mod halsen. Og så slip igen. Og så bøj dine knæ og sæt fødderne ned i måtten. Vi skal lave skulderbroen. Så hvis du har støtte bag hovedet, så tag det væk. Skulderbroen, der kan du have strakte arme ned langs kroppen, hvor fingerspidserne peger ned mod hælene. Du kan også bøje albuerne, så underarmene vender op. Så mærk, at dine fødder står, sådan, så du kan støtte stabilt på dem, og så der er styrke til at løfte dig op. Du kan altid flytte lidt på dine fødder undervejs. Tag en let indånding og ud. Indåndingen, løft bagdel og ryg op og træk vejret frit. Træk din skulderblade lidt sammen, og hvis du har strakte arme, så kan du enten række ned og tage fat omkring dine ankler eller flet fingrene under ryggen. Træk skulderbladene mere sammen. Og så løft kønsbenet op efter. Mærk, at din knæ ikke søger meget ud til siden, sådan her i nærmest din sommerfuglestilling, men du ligesom holder dem på linje. Du kan altid lige flytte lidt på dine fødder. Løft kønsbenet op efter. Hvis dine hænder er flettet, så løslad dem fra hinanden, og langsomt ruller vi ned igen, sænker kroppen, trækker skulderbladene lidt fra hinanden, og lige strækker benene ud. Mærk kroppen. Måske lader du hovedet trille lidt fra side til side igen. Og så løft knæene ind over maven. Lige tag fat omkring knæene. Lad armene komme ud til siderne. Og lad så dine knæ komme ned i gulvet over til højre. Hvis du har en følsomhed omkring SI-ledene, så kan du altid lige sætte din fødder ned i måtten først, og så lad det ene ben glide ud, og så mærk, skal det andet hele vejen med, eller skal du have lidt støtte mellem dine knæ. Men for nogen af jer, der vil knæene kunne komme helt ud nærmest i en 90 graders vinkel. Lad armene blive bredt ud til siderne. Ansigtet kan vende op eller bagud. Hvis du har brug for støtte til din venstre arm, så tager du bare det. Mærk stillingen. Og så kom tilbage igen. Løft knæene ind over dig. Måske løfter du et ben ad gangen op. Lige tag fat omkring knæene igen.
Og så lad benene komme ud til venstre. Mærk igen, ligger du godt? Skal du have støtte eller ej? Og så mærk drejningen her. Hvor sanser du den her stilling mest? Er det ned om hofte og balle? Eller er det op i brystet eller andre steder? Så skal du ud af strækket, hvor du kan løfte benene ind over dig igen. Og så sæt fødderne ned og stræk benene ud. Og mærk kroppen. Så mærk kroppen nu. Mærk kroppen efter drejningen. Du kan lige trække knæene ind over dig nu og give dig selv et kram. Lige få rettet lænden helt ud. Og så sæt dine fødder ned i måtten og stræk benene ud. Og så mærk kroppen efter yogaen. Mærk kroppen. Mærk dine fødder, begge dine ben, din bagdel, hele ryggen. Mærk baghovedet, skuldre, mærk dine arme og hænder. Mærk mave. Underliv, bryst, hals, ansigt, fornemmelsen af, at kroppen bliver tung, kroppen er afslappet efter yogaen. Jeg vil invitere dig til at blive liggende her og hvile en lille stund endnu, hvor du tager en pause. Jeg vil slippe dig nu.
Tusind tak, fordi du lavede yoga sammen med mig. Namaste. Tak for nu.